Kom nu! Kom så! Ej, det er godt det der. Shit. Gør lige igen. Gør lige igen. Jo, gør lige igen. Jeg har kun et halvandet minut tilbage. Gør lige igen. Fucking hoft. Nej, det gik med. Stop. Gør lige igen, mig. Nej, det var lige min sko. Gør lige igen. Det var lige min sko. Gør lige igen. Det var lige min sko. Du får ikke din sko igen, før du har gjort det igen. Nej, jeg kan ikke gøre det. Gør lige igen. Gør lige. Du skal ikke gå ind, mand. Gør lige igen. Nej, kom nu. Så gå i spagat. Nej, det kan jeg ikke. Prøv. Kom nu. Hvor er du også lousy. Ja. Kom nu. Gør det lige igen. Kom nu, gør det lige igen. Kom nu. Jeg har ikke så meget tid tilbage, mand. Kom nu. Hurtigt. En klapsko, eller? Skoklap. Kom nu, mand. Gør det nu ordentligt. Du skal løbe, jo. Gør jeg sgu da også, mand. Løb, mand. Der er ikke så lang tid endnu. Kom nu bare, kom. Kom nu. Kom nu, mand. Jeg har ikke så meget tid tilbage. Kom nu. Kom nu, gør det lige igen. Gør lige. Ja, der er halv minut tilbage. Kom nu. Sidste gang, så. Sidste gang, kom nu. Kom nu. Så sæt dig ned og film, eller sådan der. Film ned med fødderne. Kom nu. Fuck. Dårligt. Øj.